udgivet et album, som hedder Under the Surface. Det næste nummer, vi gerne vil spille for jer, det er et nummer, som jeg er meget, meget stolt af, og som har betydet rigtig, rigtig meget. Ikke både for mig som sangskriver som person, men også for det her album og for det her lille eventyr, som jeg er på lige nu. Det er... hele albumet handler om alt fra heartbreaks til at være smaskhammerne forelsket til at komme lidt ind under overfladen. Og specielt det her med at fortælle, at der er ikke noget, der er så perfekt, som det ser ud på overfladen. Eller ikke mit eget liv. Og hvis der er nogen af jer, der har hørt den her næste sang, så har I kraftedeme bare at synge med.